Hej og velkommen til min våben-juicebod. Ja, du tror sikkert, det er løgn. Jeg kan altså lave andet end kager. Det her, det er så juiceboden, hvor jeg skal juice en masse meloner, men med våben. Og ja, våben. Rigtig våben. Men jeg skal bruge din hjælp, fordi jeg har skaffet de her vanvittige mange meloner, som vi skal juice sammen. Og til at juice de her meloner, så har jeg taget et forladergevær med. Jeg har taget en kanon med, og det bliver så kanon med den her kanon. Så har jeg fået fingrene i en håndgranat, og så er der også lige en fældspade. Så det eneste, du skal gøre nu, det er faktisk at vælge, hvilket våben vi skal bruge til at juice. Så klik løs. Skal være den, den, den eller den. Jeg glæder mig, det bliver så vildt med våben. Hvem har fundet på det her? Det bliver sjovt.